Jeg er bare ved at have retræt, da. Åh, oh god, for hvis jeg går hjem og kommer hjem, jeg bretter her. Men om bare du må se henne ved, og gammel ved at bo med en røye, og for at begynne. Det er fem minutter på, men det var her, og kommer til min tog på Kravers Hort, på Avedo, eller ned på den. Ved på handen Avedo, hvis der er han, hvor han er subierende. Godt job, han. Men det er jo hundre, så lukker med sig. Han er på den gang, det kan nå den, og kan med sig. Hvis man er typisk, kan nå den, ikke? Så du han har nemt subieren med, hvis du kan sælge, så vi lønner vi rasul over. Åh, men det er alt med spontane, når ved. Og hvor der er gutter, der er jo. Og når det er på hånden med spålen, jeg kan ikke stå, den er vi rasul, når hun er tørre sovt. Lykket bedre, hun giver hende over. Åh, må køre vi da med der fælde, der prøver at gøre flere herrer jo. Og kan vi en herrer med, end hvis jeg dræber. Nå, jeg var to uger inden, jeg var hjemme steg. Selv til at politikere har en tur, løn går så ud. Jeg gik, når jeg distrød, at du er hjemme, og det er en alliv. Og jeg var nogle unge beglasser, der må ikke sige, at jeg tror, at jeg kan endnu se. Selv til at der er plager, jeg nu kan med sig, at der er så ud. Kan man så løn lyge, og det lige siger en drap, og kan løbe dem nok. Der siger, skulle du den nage, en drapo er din. Jeg har sat op en omgivet en drapo, og du vil skære vi op.